Mit navn er Julie Steinke. Jeg står lige nu herinde i sceneriet, det mest magiske sted med masser af mannequin-dukker og en masse forestillinger, der har været. Og jeg har faktisk været en del af mange af de der shows. Lige nu så opfører vi stadig Anastasia, og det er til og med i morgen. Og jeg kan se lige bag mig min debut som Ulla i The Producer sammen med Preben Christensen. Og det var en kæmpe fornøjelse. Jeg troede, jeg skulle være i Danmark i 6 måneder og så tilbage til London. Men så blev jeg sgu så forelsket i det nye teater og musical-livet herovre og tænkte, måske jeg også skulle have en karriere her. Så jeg blev. Jeg synes virkelig, vi kan noget herhjemme, og specielt på det nye teater. Mit første job inde på det nye teater, det var en telefonopringning af Niels Bo Valbo, som var direktør, og spurgte, hvem hende her Julie Steinke var, han havde hørt, der havde optrådt i udlandet med musicals, om ikke jeg kunne være interesseret i at komme hjem her til Danmark og lige audition. Det kan jeg så hilse at sige for mange af jer, som er performer. Det var en audition, der varede cirka 3 timer. Hvor jeg simpelthen skulle steppe, danse, lave ballet, synge sange. Altså, det eneste Niels Bo sagde til mig var, Julie, hvorfor synger du så højt? Og så sagde jeg, jamen det er fordi, at det er rollen til Ulla, Inga Hansen, Jansen, Benson, Jonsen, Tallen, Hallen, Sveten, Svensson. Hun skal jo synge højt. Så jeg kan huske, at jeg skulle synge det her. Giv dem noget! Og jeg tror, det var min høje stemme, der gjorde, at Niels Bo faktisk gav mig kontrakten og sagde, vil du være, you're hired. Og det har bare været en fornøjelse. Fra Producers, så gik vi over i Bob Fosse og Chicago. Jeg fik rollen som Velma Kelly, som er min yndlingsrolle. Og nu skal I se, hvor vild jeg er med musicalen. Jeg går stadig med t-shirten. Bob Fosse er så stilet. Det er en fuldstændig magisk måde at se dans på. Det er meget mannequin-agtigt, det er meget Vogue. Og jeg synes for en kvindes krop, at det er sindssygt sensuelt. Det tegner billeder af kroppen. Det er min yndlingskoreograf. Billy Elliot er også en af dem, som jeg aldrig vil glemme. Også Annie har jeg været med til. Jeg har været med i Crazy for You. Og Dance of the Vampire var også helt fantastisk. Og i øjeblikket så er jeg også i Anastasia, og det er magi. Så kære, kære det nye teater. Tillykke med jubilæet, de 30 år. Og nu til dagens spørgsmål.